Hej alle sammen og velkommen til min kanal. I dag vil jeg vise jer et nyt tryktrick. Men I skal vide en ting. Det her tryktrick er ikke lige så rent som alle de andre tryktrick jeg indtil videre har vist jer. Og det jeg mener med ikke særlig rent, det betyder at den er ikke sådan særlig... Man kan let godt blive taget på den, fordi at den ser ikke særlig brun på den måde. Den ser ret effektfuld ud, hvis man gør den rigtigt. Og det kamera. Men det er jo fantastisk det kamera. Det er jo fantastisk. Sådan der. Nu er det okay. Ja. Men så det vi så starter med at gøre, det er, at jeg starter med at dele bunken op til 2 dele, og det gør jeg nu heroppe. Fordi egentlig så er det meningen at de problemer, at jeg ikke skulle se det, okay? Så nu sætter jeg den ene del her, og den anden del her. Så beder jeg så jer vælge et kort fra den bunke. Så den her, nu ser vi lige, at det kort, nu lukker jeg så øjnene for ikke, fordi jeg skal se det. Jeg åbner for kortet nu, så jeg lægger det bare. Det kan være en bunke nu. Hvilket som sted. Færdigt. Så lægger jeg så bunken oven på hinanden, og så er det samme. Og nu gætter jeg så publikumskort, og det er meget stemt for mig. Fordi jeg kan se, at jeres kort er det her. Uden faktisk så meget, som at de vægter, fordi at det simple her i det her træk er, at bunken er simpelthen delt op i to, sorte og røde. Så hvis I tog kortet fra den ene bunke og lavede det andet, så betyder det, at I har et kort i den forkerte farve i den anden bunke. Så jeg kan simpelthen se det. Men som jeg sagde, det her tryk kan man ikke blive taget på, fordi at, ja, publikum kan godt være mistanke, når man ikke viser dem hele bunken. Så. Men tak fordi I så med. Husk at sætte et like, abonner på min kanal, og kommentarerne husk dem, for jeg har brug for jeres feedback. Farvel.